far, der kommer også andre hold derover. Hvorfor sidder du kun og peger på dem? Ligesom over i morgen, tager det for lang tid. Nogle gange siger jeg også noget. Jeg har ondt i Casillas. Ronaldo. Siger det bare stille. Benzema. Jeg skal ikke filme dem. En gårdstopper. Nej. Mor. Mor. Noah, ham der viste fodboldkort, han er mærkelig og grim. Ja, det er han i hvert fald. Hvorfor så bare hele tiden og pop? Nej, jeg skal også sige noget. Det gør du næsten ikke. Fordi jeg ikke kender nogen. Som om. Hvad hedder det? John Terry. Vata. John Terry, hans favorit. Torres. Peter Cech. Sanka. Vi elsker gæst. Min mor hedder Plasma. Navnet hun hedder Mette. Noah han er en lille dreng på 1 år. Han har en masse fodboldkort, men han er lille alligevel. Han er lille og lille er lille. Han er lille. Er den mindste i min familie. Han er den mindste i min familie. Mindste i min familie. Mindste i min familie. Magis. Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Så skal jeg kigge op i kameraet og sige tak for i dag. Tak for i dag! Tak for i dag!